og velkommen tilbage til Café Klatkage. Tusind tak for jeres fine film, I sendte os. Hvor er det bare en fin lagkage, I har fået lavet. I dag skal vi lave lagkage, og i den anledning har jeg inviteret lagkagelåne ind i køkkenet. Jeg hørte noget. Goddag, lagkagelåne, og velkommen til. Goddag, Mona Mette. Goddag. Og velkommen til. Tak skal du have. Hej børn. Glædelig lagkage i dag. Vi skal lave lagkage, Ja, vi skal så. og du er jo mester til at lave lagkage. Det er jeg. Det er det bedste, jeg ved. Det er lagkager. Børnene har jo sendt den her video til os, og kommet med nogle forslag til, hvad der kan være i lagkage. Ja. Og så tænkte jeg har puttet alle forslagene her ned i den her skål, og så trækker vi lod om, hvad for nogle ingredienser vi skal bruge i vores lagkage. God idé. Vil du hjælpe mig? Ja, det vil jeg gerne. Værsgo. Og træk den første. Hvad for en indgamon det? Chokolade. Det er lækkert. Det skal vi have i vores lagkage. Det bliver godt. Det gør det. Jeg trækker den næste. Okay. Banan. Det er jo altid lækkert med noget banan. Ja, det smager dejligt. Det gør det. Så trækker jeg en. Og det er meget vigtigt med kærlighed. Bruger du tit kærlighed i dine kager? Altid. Det er vigtigt, ellers så bliver den ikke helt god. Ej. Vingummibamser. Det er også lækkert. Det smager godt. Lakridsnørbånd. Det er simpelthen nogle gode. Det ser smart ud på en kage. Ja, det gør det. Hvor lækkert. Jordbærskum. Det er altid godt. Ja. Skumfiduser. Det er super godt. Det bliver rigtig godt. Ej. Så må vi trække den her. Ja. Gulerødder. Det er jo sundt. Du vil trække den sidste. Det vil jeg gerne. Ja, Hvad kan det være? Vi skal have lagkagebunde. selvfølgelig. Ingen lagkage uden lagkagebund. Vi skal lave lagkage. Det skal vi. Ja. Og når man skal lave lagkage, hvad starter man så først med? Jamen ligesom børnene sagde i videoen, så er det jo vigtigt, at vi starter med lagkagebunde. Så lægger vi lagkagebund på. Ja. Og så skal vi have noget flødeskum med jordbærsmag, som børnene sagde. Ej, god idé. Så det skal vi have lavet. Prøv lige at se. Lækker jordbærflødeskum. Hvad skal det så? Det skal på. Det skal vi have smurt på vores lagkage. Ja. Nå, hvad tænker du nu? For jeg tænkte, vi kunne godt putte bananer på nu, som børnene sagde. Ovenpå her. Oven på creme. Vi har bananer lige her. Lækre bananas. Skal vi hjælpe dig? Det synes jeg. Det var bananer, der kom på nu. Ja, det ser godt ud. Det gør det. Så skal vi lige rydde det her op. Ja, så og skal lige vi op i lige det her sager her. Ja, lad os lige få ryddet lidt. Vi skal videre. Nu. Skal vi have et nyt lagkagebund ovenpå? Jeg tror, det er på tide. Så hvad skal vi nu have på? Hvad siger du til vingummibamser? Ej, det lyder lækkert. Så skal vi have lagkagebund på. Det ringte lige på døren. Det gjorde det da. Jeg går lige ud og tjekker. God idé. Nej, goddag, Henrik Hotter. Goddag! Ej, hvor dejligt, du lige vil komme og besøge os. Tak fordi jeg måtte. Hej. Hej. Du har en kage på hovedet til Ja, mig. hej. Du har pøls på hovedet. Ja, hej. Ej, hvor hyggeligt. Nå, vi er i gang med at lave lagkage. Oj. Skal vi lige sige hej til børnene? Hej, unger. Børnene de har sendt et forslag til en kage, en lagkage.
med forskellige ingredienser i. Så det er den, vi er ved at lave nu. Kunne du tænke os at hjælpe os? Det vil jeg gerne. Nu skal vi have en lavkagebund mere. På med det. Ja. Hvad siger I til, at vi prøver at putte guldrødderne på nu? Ej, god idé. Ja. Det er da en god idé. Jo. Kan du ikke lide guldrødder, Henrik Hotdog? Jo. Ikke så glad til grønt. Ej, nu putter vi i kagen. Så bliver det godt. Det bliver lækkert. Vi have endnu en lavkagebund på. Og så skal vi have flødeskum. Hvor er flødeskum her? Hvor blev den af? Har du spist? Det forstår jeg ikke. Hvor blev den af? Det ved jeg heller ikke. Ej, der sker altså nogle mærkelige ting. Nå, men vi har stadigvæk flødeskum tilbage, og jordbærtræs. Vi må lige lave noget nyt ved jordbærflødeskum. Nu tror jeg, vi skal have nogle lakridssnøre. Det er fint. Det skal vi have på. Ja. Mummelum. Hvad skal vi have på nu? Vi er tilbage ved Skumfiduserne. Ej, hvor lækkert. og de ligger lige her. Inden vi lige putter den næste ting i lavkagen, Så skal vi lige rydde lidt op. det bliver lidt. Og du har det der? Det er Ja. Godt. Ja. Ej, det er godt, vi lige putter op. Vi er jo nødt til at rydde op også. Hvad i alverden sker der her? Hov. Hvem er du? Og hvad? Hvad er du for en? Du skal da ikke tage vores skumfiduser. Vil du være med til at bage kage? Ej, hvor hyggeligt! Du kan godt lide skumfiduser. Hvad hedder du? Jeg hedder Mona Vadblad. Jeg hedder Lavkagelone. Henrik Hotdog. Må vi kalde dig Bryg? Ej, hvor dejligt. Okay. Men hun skal altså ikke spise dem alle sammen. Ej, men det går simpelthen ikke. Vi skal bruge dem til kagen. Ja. Men du må gerne putte dem op på kagen. Ej, det må du gerne. Den ser god ud. Nu skal vi have chokolade på. Ja. Hvor er chokoladen? Hvad siger du? Det ved jeg ikke. Hvad sker der? Jeg ved. Ej, har du chokolade? Hvor dejligt. Kom du til at tage chokolade? Men det smager altså også dejligt. Det kan jeg godt forstå. Nå, Men det er godt, det er tilbage igen, for nu kan vi få det på lavkagen. det er rigtigt. Ligesom børnene gerne vil have. Ja, skal vi putte chokolade ovenpå? Så skal vi her til allersidst have det allervigtigste. Vi skal have kærlighed på kagen. Og vi har et lille skål kærlighed, vi drysser ud over her. Ej, hva? Hvor bliver den fin? Ej, hvor er den altså bare blevet flot. Men vi må ikke spise den endnu, fordi vi skal gemme den til åbningsfesten. Kommer du til åbningsfesten? Ja. Ej, hvor dejligt. Vil du også komme til åbningsfesten? Meget gerne. Hvad med dig, Henrik Hotdog? Ja, jeg vil gerne komme. Ej, hvor hyggeligt. Det bliver så godt. Ej, jeg er simpelthen så glad for, at vi har lavet sådan en flot kage. det er Og vi jeg har haft et kæmpe samarbejde om at lave den. Ja. Jeg er så glad, at jeg får lyst til at danse. Danse! Spiller os et stykke. Ja. Sikke en lækker kage, vi har fået lavet. Og nu er den klar til vores åbningsfest. Ja. Men nu mangler vi bare en festsang. Kunne I tænke jer at hjælpe os med at skrive en sang?
Hvis I kommer med 10 ord, der handler om kaffeklapkagen, så vil vi lave en sang ud af det. Tusind tak for hjælpen. Uden jer, så kunne vi ikke lave den her flotte, lækre kage. Super mange tak. Og tak for i dag. Hej hej. Hej hej, unger.